Det er godt lavet kamp, og det der. Sivbæk ikke offside. Sivbæk med stor mulighed. Og løfter den over. Frederik Arnau. Viborg har udlignet under 2 minutter ind i anden halvleg. Spilleren på den uvandte position, Sivbæk. Viborg ligger, hvor de ligger, at man har det overskud til at lave sig fremragende afslutning. Formentlig ham, der skal ud lige om lidt. Spiller frem til Dalgaard. Det er godt spillet her. Brøndby forsvar kommer til at bakke her. Dalgaard! 2-1, det er kun en ægte målscorer, der er i stand til at gøre det der. Han er nærmest alene med 4-5 mand. Den der første dybde, her vil han gerne have den. Vi ser også Albrechtsen tør ikke rigtig gå op og bruge det her skud finden. Og det tør... I hvert fald så her Søren Frederiksen, og det er en stor chance, han har. Og Søren Frederiksen gør det til 1-0. Og måske en af hans sidste aktioner. Leitelis er på vej til at blive taget ud. Benny Lennart, som vil have Thomas Krause ind i stedet for. Så er der blomster, der er Anke Ren. Søren Frederiksen, han kan skyde. Frederiksen! Frederiksen alene, og så kommer han Viborg foran 1-0. En kæmpe brøler af Kasper Anke Ren. Det er Viborg første afslutning inden for mål. Glad er så Frederiksen, hans kamp i dag nummer 300 i den bedste danske fodboldrække, og fejrer det med en mål, hans 14. sæsonmål. Og jeg synes aldrig, jeg kan registrere, at der er så høj indflydelse på Viborg Stadion. Det er fantastisk, ja, men det er en super scoring af Søren Frederiksen, der udnytter en fejl af Ankergren. Men også med hans venstrefin får den banket godt ind. Prøv at se der, han skiller sig dårligt af med den Ankergren, lige ud til Søren. Han kan skyde der, men vælger så dribleturen mellem tre Brøndby-folk. Rigtig godt scoret. Ja, tæt op af stolpen. Og der kommer Heine Fernandes bagfra, snyder hele forsvaret, og Heine Fernandes herefter. Så er der ved 34 minutter, bringer Viborg foran.